Lise, du er jo direktør i firmaet Spice by Spice. I er jo debutanter her til, som sponsor til DM i Grill. Hvordan kom I på den idé? Vi har en lokal mand, hvor vi er fra i Himmerland, som også er frivillig her på stedet, og de har snakket så varmt om det, og derfra så kom det bare som fuldstændig naturligt, om vi havde lyst til sådan noget. Vi lige åbnede vores firma, og så blev vi enige om, det skulle vi. Så kom der corona, og så har det så været lukket ned, og nu er vi 22 og var klar, og ja, så ville vi selvfølgelig gerne sponsorere. I og med, min mand er slagter og pølsemager, og selvom du siger direktør, så er han også en del af firmaet. Ja. Så gav det mening at komme ind, hvor at, alle de her fantastisk passionerede mennesker, de virkelig har fingrene ned i bolledejen og ved, hvad de snakker om. Fået en masse feedback fra dem, og en masse god snak frem og tilbage. Det har været vildt spændende at være med i. Har det så ledet op til jeres forventninger? Det må vi sige. Vi havde faktisk ikke... Det var svært at vide, hvad vi skulle forvente, fordi, ja, som du siger, så er vi debutanter. Men det har været en kæmpe oplevelse. Ja. Og kan du fortælle lidt om jeres produkter? Det ligger måske lidt i navnet, at det er noget krydderi, noget tilbehør. Min mand er jo slagter og pølsemager, og har altid nørdet rundt i alle de her forskellige krydderier og lavet sine egne krydderiblandinger. Og det var egentlig der, det sådan fremsprang fra. Og så derfra, jamen, så har vi udvidet med alverdens lækkerier. Vi er ene forhandler af et Wild Appetite fra New Zealand. Og det er simpelthen så lækre, rene produkter, smager så fantastisk. Så dem har vi ene forhandling på og hiver hertil, fordi det giver mening. Så har vi bageserier, der er slik, der er likør, lidt af hver. Ja, og hvis nu man ikke er så meget til kvalitet eller kendskab til jeres produkt, og man kun kender det fra supermarkedet, for eksempel Santa Maria, ja, er der så, kan man mærke forskel på produkterne? Det må man sige. Her er det på tophylden, så det betyder også, at du skal slet ikke bruge de samme mængder. Mm. Så, og mange forskellige slags og blandinger, der er klar til at bruge.